har lige bestilt 6 kilo filament, 4 kilo af PETG i sort og hvid, og 2 kilo af 2 forskellige farver, jeg lige skal prøve af. Men der er en ting her, jeg har tænkt på med mine fragrances her. Jeg synes, det er meget mæssigt, og jeg skal altid lige om bagved den ene for at nå den anden, ikke også? Så jeg har tænkt mig at printe sådan en her. Den lille er displayet. Den lille her. Okay, den vil stadig bruges her. Nå, den med bilerne. Hvis jeg bare lige holder min hånd her. Den er 18 eller 180 mm, som er 18 cm i bredden, når man har samlet den. Og hvis man så tager 2 af den, så er det jo 36 cm, som næsten fylder hele hylden her, men der er plads til at komme noget bagved. Så det er den, jeg går med, og jeg tænker, at vi printer 2 af den. Det er 3 plader, eller det kan faktisk godt nøjes med. Jeg tror faktisk, vi printer bare ekstra længde, måske, hvis det kan gå. Jeg ser lige på det, jeg printer den første del, og den første del, det er, skal vi se her, det er en sidewall, og den skal have 2 af, men man kan bære, jeg tror, man skal have 2 af den, står der også, og jeg tror kun, man kan printe 1 af gangen, fordi at A-minien, den er ikke særlig stor, og jeg vil printe den på den store printer, fordi jeg føler ikke, at jeg skal til at tage noget af der filament af lige nu her, så jeg kan lige bruge den lille. Også fordi, hvis jeg skulle gå med den store der, så er der også et andet alternativ, det er at printe den, der er 25 cm. Men den er lidt overkill, fordi den går kun cirka halvt over, og den kan jeg ikke printe 2 af for netop at fylde ud. Så vi tager 2 af den lille. Håber det giver mening. Okay, så det var kun en side, den kan printe ad gangen. Det er også fint nok. Så kan vi lige printe en til, mens jeg er nede at træne. Det tog cirka 58 minutter. Så det er perfekt, og der er masser af filament tilbage. Jeg har jo bestilt mere ongoing, og det kommer jeg lige i tanke om. Der er også lige et lille sideprojekt, mens vi venter, altså på overdrev og sådan noget. Så skal jeg lige have fundet en måde, fordi jeg tror, at jeg vil have det op og hænge på væggen her. Med sådan nogle spoleholder her. Det kunne være meget praktisk, og så, altså hvis jeg laver et, jeg har set sådan nogle, der kan holde. Jeg skal printe siderne, og så kan jeg jo købe de der runde stolper, som man kan sætte imellem, så det kan stå på. Så det glæder jeg mig også lige til at komme i gang med. Så er nummer 2 også printet færdig. Og sådan lige en note til mig selv. Jeg ved godt, når det skal gå rigtig stærkt, man kun har en plade. Altså det har jeg for eksempel kun til minien. Så det der med at tage den af, og så begynder at wiggle den rundt, og så, altså for at få objektet til at give slip, det er nogle gange lidt en ulempe, og jeg ved også godt hvorfor. Jeg har bare fået det fortalt, men altså nu oplever jeg selv, der er sådan lidt ujævnhed her. Jeg har prøvet at lægge den fladt ned på den side, den måske bliver lidt bøj på, fordi varmt materiale, det er jo stadigvæk sådan, den er ikke lagt sig endnu jo. Så jeg nåede lige at redde den, måske er den en lille smule skæv. Ikke det helt store, men det var heller ikke så voldsomt. Jeg kunne bare mærke, at der var en ujævnhed, og jeg tænkte, så er det sgu sandt det her. Men så mærker jeg sgu selv for første gang. Jeg synes, når jeg printer over på, A1'eren her bare, så synes jeg ikke, at det sker noget, hvis nu jeg tager pladen af og wiggler det rundt. Altså, den får lidt kulde selvfølgelig. Jeg har jo 2 plader. Heldigvis så virker den anden jo pissegodt. Men nu vil jeg gå i gang med at bygge de her bjælker her, så snart den der køler lidt med stadig lidt varm. Jeg kunne tage pladen af og lægge over på sengen for eksempel. Det der med, når man har sit kontor inde i soveværelset, her er rigtig fortrængt. Så sidder vi her i hyggerummet med hyggelyset tændt. Det er ikke så tit, jeg lige får muligheden for det, fordi jeg sidder egentlig ikke herinde generelt set om aftenen, som kun når det er optaget til weekend. Så det er lige anledning i dag, fordi det er fredag. Så vi får lige printet det sidste side færdigt fra den første stander der, fordi jeg har sådan set fået den ene plade på. Og den er en lille smule skæv. Men det er det, man får ud af, hvis man tager pladen af, når den er varm, og begynder at rykke i den. Fordi så deformer den, fordi den ikke helt er størk der endnu. Men i hvert fald, vi har også brugt dagen lidt på at kigge lidt på Alex Seotel. Fordi at han er jo min samarbejdspartner, som giver mig filament til ingen penge. Og ja, han skal jo også have en side op at køre. Jeg har en lille smule med computerprogrammering, også som bibranche inde på min side, altså mit CVR. Fordi jeg tænkte også lidt, hvis det er folk, de vil have en løsning. Ikke noget, jeg reklamerer med overhovedet på nogen måder, men det er jo trods alt mit, hvad kan man sige,
det er min karriere, så hvis nu jeg skulle lave en freelance aftale eller noget, så har jeg også privilegiet for at netop at udføre det arbejde der og tage betaling for det. Derudover så er vi også begyndt at komme lidt over på et detail, fordi vi skal sælge noget online. Vi har de her ting og sager fra festivalshoppen. Og ja, jeg har jo lige købt licens i dag og underskrevet kontrakt med ham og Alexander fra Tyskland. Og altså der var jo også mange andre alternativer, men jeg tænker, at det var et fedt design. Jeg har den faktisk lige her. Jeg skal bare lige høre, om man kan videreudvikle på den her ring her, fordi den kommer nok til at printe 2 af, så man får en reserve med, hvis den skulle blive væk under festivalen. Der findes ikke noget værre, hvis man kan have den her ring her, fordi det er den, der holder dåseølene eller en Shaker Sport på flaske. Og altså, jeg går lige med det her alternativ til at starte med, ellers så må jeg jo finde noget andet i fremtiden, så måske, jeg fandt nemlig også nogen, der var commercial free. Nu ser vi lige på, om det her det bliver noget godt noget, og så kan vi jo altid videreudvikle derfra. Så standarden, den er ligesom sat, og ja, så ser vi jo bare på, om folk de bider på, om det er noget fantastisk middel, som folk vil investere i fremtiden. Kan man sige, Christina Vogn? I hvert fald, jeg tænker, at jeg printer standard, altså den anden standard færdigt her næste dag, og lader den her printe ud, så vi kan få noget ro og komme i seng, uden den her vil være tændt. Jeg kan godt sige, at hvis man har den her tændt, og blæseren den er slukket, så varmepladens blæser, den har stadigvæk lyd, og det er ikke til rigtig at abstrahere for. Man kan nemlig godt høre det, så det er ulempen ved at have sit 3D-print inde i soveværelset, især hvis man skal printe om natten også. Og det gør jeg som regel ikke. Det var bare at holde den på standby. Jeg havde et projekt i gang, og klokken ramte 10, det der jeg plejer at gå i seng inden for hverdagen. Og så sker det, at jeg slukker blæseren. Jeg sender fuldstændig standby, men blæseren for varmepladen, den var stadig i gang, så det var med mit helvede. Men vi printer videre i morgen, så vi ses næste dag. En lille check igen her. Vi har printet den første, hvis jeg lige kan se. Jeg har lige sat den oven på Xbox, jeg ved ikke, hvor jeg skal stille den. Og så er vi taget produktion over på den store A1'eren, fordi at jeg har målt endnu en gang her på hylden, at der kan godt være 43 cm. Så der er en lille centimeter til overs, når det er, jeg printer i 2. Det, der kommer til at være irriterende, det er så, at der er højdeforskel. Der er 3 steps på den her, hvor der er 2 af den på den lille. Men så må vi bare lige placere det, hvor den store den er helt ind til væggen, og så den lille så lidt mere centralt ud til. Hurtigt check in, så jeg vender tilbage, når det er, at printet er færdigt, og vi skal til at samle det her skiværk her. Og ja, det er nok derfor dagen til at gå med her. Jeg skal lige til fødselsdag hos min bror. Og ja, så når vi kommer hjem, så kan jeg lige pille den her pladen. Det bliver lidt en langsom produktion, fordi der er ikke nogen til at fjerne pladen igen. Men så er det jo selvstændighed, ikke? Så 2 sideplader klar med lige de her 3 steps her. Jeg kan godt se, at det bliver lidt større end this one. Og så er vi jo lige været til fødselsdag, så prøv lige at se her. Holy shit, man. Og jeg gør lige sådan her. Amarni, ikke? Man skulle tro, det var mig, der havde fødselsdag, men min bror han vil bare gerne have med dem her. Er han klar over, hvor meget de koster, mand? Nej, jeg er jo det her. Så lige side ting. Og vi har fået en kunde hjem i hus igen. Jeg skal lave et eller andet chestboard med, som er forlabel til nogle Minecraft chess. Så det bliver fedt. Jeg skal bare lige se på licens, fordi det er en standard licens med det forlabel. Det er jo kunden, der betaler. Om det så er kunden, der vil selv købe licensen, så at de har fået berettiget til netop at få det printet, eller om de vil have, at jeg køber licensen. Det finder vi så godt nok lige ud af. Så kan de også få printet mere, hvis det er. Og så en hel måned endda. Holy shit. Så, den har jeg købt for lang tid siden. Og nu kan jeg forhåbentlig fylde den lidt mere ud. De skal selvfølgelig have nyt batteri, fordi at, min bror han har ikke brugt dem i rigtig lang tid. Så det er lækkert. I mellemtiden vi lige har printet det her,
så har min samarbejdspartner også lige været forbi med noget filament, fordi at jeg har jo fået en kunde i mellemtiden, da vi var i gang med at printe det her sæt her, så jeg skulle have en blå. Og det er fordi, at jeg skal printe sådan et chess game af noget Minecraft, så brikkerne det er Minecraft-figurer. Og hvad hedder det, bordet det er også en Minecraft-relateret med grønt og skidt og brøg. Så egentlig, min samarbejdspartner havde ikke lige den farve, jeg skulle bruge, altså alle de farver, jeg skulle bruge, så jeg skal også lige have en brun, jeg henter her på mandag. Den her pris her, det går nok, fordi det er den brun, jeg skal bruge i hvert fald. Og det er jo selvfølgelig fra 3D-eksperten. Og i mellemtiden så har vi også haft et lille business meeting. Jeg skulle nok have kameraet til at køre i baggrunden, men altså uden lyd, fordi at det er stadigvæk tys. Der er en festival shop kørende på min side, og jeg har købt licens med, altså hos en creator fra Germany, så det er pisse fedt. Han skulle have 20 euro fra nu og så til og med slutningen af august. Så har jeg nemlig licensen til at kunne sælge det her commercial. Der er kontrakt, tegner og hele skidtet. Han får så godt nok også de 10% af profitten, altså overskuddet. Det var han helt klart med på, og det var fair nok, vi prøver noget af. Og altså, vi har prototypen her, der kommer en ekstra ring med, når man køber den. Fordi at det er sådan en, man tager af og sætter på, og den kan jo godt blive væk under en festival eller et eller andet. Så vi giver også, fordi vi har regnet ud, at vi skal lave 100 stykker, dem her 100 ekstra ringe, og lige 50 ekstra, bare uden ekstra ringe, så godt nok. Hvor vi tager med til, hvad end vi lige planlægger. Vi prøver at komme ind på Tinderbox. Det er nok ikke sikkert, at vi kan nå det endnu. Men ellers så ser vi på andre festivaler, og ellers prøver at få noget commercial hjem. Det er 100% organisk markedsføring. Det vil sige, at vi lægger 0 kroner i ads. Det er kun organisk, altså på sociale medier, vi prøver at synliggøre os. Og den er sgu godt i gang med det sidste stykke her. Jeg har printet, den står stadig fast. Ja, jeg har jo printet den her, den skal bruge 3. Så det er jo fedt nok, at man kan have sine egne projekter i gang i mellemtiden, når det er, man venter på, at der kan strømme trafik ens vej. Og når så det kommer, så jeg tror også, at jeg vil lægge lidt i as, fordi mit SEO-tal på min hjemmeside, den er 100%, men der er ikke nok trafik til, at jeg bliver vist på for eksempel side 1. Så vi kører det meget organisk med det her virksomhedsblog. I får et indsigt i, hvad jeg laver med min lille virksomhed. Jeg tror, i bund og grund, vi har tjent rundt regnet måske de der 800 kroner indtil videre. Og der er en mølle. Så det er nok succes på så kort tid. Jeg ved faktisk ikke engang, hvad... Jeg har ikke engang en mål for hver måned, faktisk. Dineo, mit regnskabsprogram, det er en gratis version selvfølgelig, men spørger mig også efter, hvad min målsætning er med min indkomst med det her. Og indtil videre, der kan jeg sgu ikke rigtig regne ud. Det er første gang, jeg åbner en virksomhed med sådan lidt halvautomatiseret produkt. Vi kører jo 3D-print med mine evner som webudvikler og programmerer, ikke også? Altså. Så jeg bruger mine evner til at kreere de her platforme her. Og så også, nu har jeg været content creator siden jeg var 15 år gammel. Trukket mig lidt fra det igen, og så bruge til fordel af virksomhed. Det er ikke noget, jeg vil være sådan en offentlig person om med. Jeg tænker bare, at mit produkt det skal være synliggjort, og så kan man vise, hvad man kan der. Men i hvert fald, når vi får hylden her i orden, så er der et andet projekt, jeg også skal have printet. Og det er derfor, jeg har købt 4 kilo PETG filament i sort og hvid. Fordi jeg skal have noget på de her hylder her, som sagt. Det er jo til spolerne. Jeg kan snart ikke have mere, altså der ligger en dag også en på bordet lige der. Og nu har vi fået en ekstra kasse her. Jeg skal lige finde ud om jeg vil beholde den her. Så skal jeg så lige betale min samarbejdspartner Alex her for resterende af det filament der. Men det ser vi lige på. Der er også, jeg har jo ikke alle farver endnu. Jeg kan godt tænke mig lidt forskellige farver, fordi at, så har man noget at udvide med. Udover at jeg kan printe 4 farver ad gangen. Så ja. Vi venter lige til den her, den er printet færdig, så kan jeg begynde at samle det, og så kan vi begynde at lægge op i hierarki af, hvad for nogle parfumer, der er bedst, ikke? I lige få et indblik i det, jeg laver lige nu for en kunde. Jeg sidder egentlig bare og farvelægger den, fordi at, jeg har købt licensen til det, og den er egentlig bare ensfarver med grøn. Og det skal brikken ikke være, så jeg skal lige farvelægge den, så at printeren også ved, hvad for nogle farvekoder den skal bruge til det filament, den skal fylde den. Så
Så det er egentlig bare lidt slavearbejde, det der med, at man fyrer farve på, og så tager jeg selvfølgelig et screenshot og sender til kunden. Har hun nogle indvendinger, så kan hun altid skrive, at den skal fx være rød i stedet for blå. Så det er egentlig det, jeg gør nu. Så et stillestående arbejde. Jeg mangler lige den her brik her, og en anden, faktisk Steve og zombien, jeg mangler. Så er det lavet. Det er et Minecraft chessboard, jeg skal printe, og I får lov til at se, hvordan det kommer til at se ud. Sådan en foldable chessboard, men de her brikker her, de er lidt anderledes. Det var nogen sådan, der er taget et design, og et design, der var publish. Så jeg glæder mig til at se udfaldet af det, når jeg er færdig med det. Så lige om snart, så begynder jeg at printe det, de første, og så skal jeg også lige have købt nogle filament hjem, fordi jeg mangler lidt brun. Så det er det, jeg har for aften til at gå med. Vi har jo netop fået den sidste plade færdig, og ja, den er kølig nok, så man lige kan plukke den overfor. Sådan der. Lægge den her. Det er fandme mærkeligt, altså alt det her i sit soveværelse godt nok. Så jeg tager med edgen ud, samler den sidste her, så er det bare med at få det tilpas. Så alt i alt har vi alt det her. Nogle gode fragrances. Altså, prøv lige at se min dyreste. Tom Ford Tobacco Vanilla, jeg tror den er slået til 2500. Så skal vi lige have vores displays ind. Og det er jo et dybt skab, man kan gå helt om bagved her. Jeg tror ikke der skal være noget andet end de her. Så den første og den second. Se, så er der lige 1 centimeter. I ser her, 1 centimeter er der lige til hvad det overskud her. Det er altså vanvittigt. Så vi plukker lige parfumeren ind. And will you take a look at that? Holy shit. Okay, kameraet er lige lidt højere op, end jeg regner med. Nu vil I se mit hoved. Så egentlig, jeg har ikke sat dem op i nogen kronologisk rækkefølge, hvad der er bedst, eller om det er vinter, eller prøv nok måske med de blå parfumer herover. Og så har vi lidt fyldeplads ekstra. Jeg har ikke nok fragrances, men jeg kommer også til at tænke på, at jeg har alt for mange fragrances. Det vil sige, når jeg skal til at købe hver måned, jeg køber altid minimum 1, så er jeg plads til det. Men det gør. Altså, der er også plads om bagved. Altså rigtig meget plads om bagved faktisk. Men jeg har nogle parfumer, jeg er heller ikke så stolt af igen at have, men altså uden mærke. Der er nogen, der faktisk dufter fint, selvom deres mærke ikke lige er helt præcist. Men den her, jeg ved ikke hvorfor jeg købte den her, det lugter rigtig syntetisk, rigtig ulækker, meget ulækker citrus, man har lyst til bare at smide væk. Men så kan jo tage, altså der kommer en anden fragrance, jeg kan tage den her plads her. Så det var egentlig et sjovt projekt. Kan jeg lige komme til at sidde der? Ja, det var et sjovt projekt at lige bevæge sig ud i. For lige at lave noget, jeg kunne bruge til noget. Fordi jeg har gået tænkt længe på at få sådan noget her. Og det ser jo mega stiligt ud. Så det er jeg glad for. Ej, man. Prøv nu lige at se det her. Skal vi lige have en B-roll på, eller hvad? Det var et mega hyggeligt projekt det her, at få lavet de her 2 displays på 2 dage. Pissefedt, mand. Og så også pludselig at vi lige få en kunde undervejs, når det var, at vi lavede det her projekt til os selv. Så kunne der lige springe noget frem igen, som vi lige kunne lave. I hvert fald husk at tjekke de sociale medier ud. Jeg er også at finde på TikTok og Instagram, udover YouTube selvfølgelig, og så har jeg selvfølgelig også min hjemmeside, der er link til i description. Så hvis folk de skulle have lyst til at få lavet et eller andet inden for min 3D print service, så bare skriv inden for kontaktformular. Jeg er også til kontakt på de sociale medier, der er lidt hurtigt til at få fat på. Ellers så har vi min e-mail, som er kontakt@3dman.dk. Og ellers så ses vi i næste video. Tusind tak, fordi du gad så med.